kommer til at handle om fedtstoffer. Og først vil jeg fortælle lidt om forsøget, som handler om, at vi skal bestemme jodtal for vores ekstraherede olie i chips og for ren solsikkeolie. Og så skal vi sammenligne jodtallene til sidst. Og vores er lavet for ren solsikkeolie. Ja. Og først vil jeg lige fortælle, hvordan vi har lavet forsøget, og det har jeg illustreret med en lille tegning her, hvor man kan se, at hvad for nogle ting vi har puttet ned i kolben. Og det er olie og KBR og 20 ml heptan og 10 ml af det her, men det skal lige siges, at vi troede, at koncentrationen lå på 0,1, men det gør den ikke, den ligger på 0,025. Og hvad det har konsekvenser for forsøget, det kommer jeg lige tilbage til senere. Og så har vi 10 ml svovlsyre i her også. Og den her blanding den skal stå under konstant omrøring, fordi at den er delt i 2 lag, som jeg også har et billede af fra vores forsøg herover, hvor man kan se, at den nederste den består af vores brun, som er det vi kalder vandfasen, og det øverste det består af olie og heptan. Og det skal stå under omrøring, for at de ligesom kan reagere med hinanden, og så det ikke bare står i de 2 lag. Derudover skal vores kolbe her, den skal være pakket ind i alufolie, sådan at der ikke kommer noget lys ind, fordi at brun det vil reagere med lys, i stedet for at vi vil have den til at reagere med heptanen. Så derfor skal den være pakket ind. Og den skal stå i omrøring i 30 minutter her og reagere. Og så går vi videre til step 2 af forsøget, som er, at vi skal bestemme, hvor meget jod og brun der i, og det er, som man kan se hernede på reaktionsskemaet, 1 til 1. Det var ikke det. Det er det her reaktionsskema. Men der kan man ligesom se, at det er 1 til 1, for der står 2 jod og 2 bromid. Det er 1 til 1, og derfor kan vi bestemme, hvor meget bromid der er i, og jod på, altså det er det samme, fordi det er 1 til 1. Og derfor kan vi gøre det her bare med jod, fordi at så kan vi få en indikator, som er stivelse, og diod, det danner en farve, og når farven så er væk, så har vi nået ekvivalenspunktet, som gør, at vi ligesom kan finde ud af, hvor meget der egentlig er heri. Og til det der tilsætter jeg 20 ml af KI, og det giver sådan en blåsort farve. Vores blev mere sådan lidt lilla-agtig, men det kan jo også skyldes, at vi ikke har haft nok i herover på grund af koncentrationen ikke var det, som vi forventede. Ja, og så putter vi noget stivelse i. Ja, og det er det, jeg har lavet med den tegning her. Det skal så også stå under omrøring, imens at vi titrerer med natriumthiosulfat. Og der skulle ikke særlig meget til for at nå ekvivalenspunktet, og grunden til det er jo også, at koncentrationen ikke har været det, som den skulle være. Vi skulle have brugt mere herover, hvis det skulle have gået, som vi forventede. Men i hvert fald, vi brugte 0,4 ml. Og det kan godt være, at det har været lidt mindre, for vi forventede ikke, at det skete så hurtigt, så det kan godt være, at der kom lidt for meget i. Ja, og herover der har vi reaktionsskemaet for dibrun, og det jeg har tilføjet, det er det der står med rødt. Det andet har vi fået opgivet, og det har jeg bare afstemt, som man afstemmer et reaktionsskema, ved at tælle de forskellige, altså først BR og så O og så videre. Ja, og hernede der er reaktionsskemaet for diod og natriumthiosulfat, som er det, der sker herover. Og der kan man også se, at det med rødt, det er det, som jeg har tilføjet til reaktionsskemaet. Ja. Og så skulle vi jo egentlig have beregnet jodtallene for vores solsikkeolie her, men grunden til, at vi ikke gør det, og ikke har gjort det, eller jeg ikke har gjort det, det er fordi, at vi ikke har den koncentration, vi troede, vi havde, og derfor vil tallene ikke komme til at passe. Trods at tallene ikke vil komme til at passe, så vil jeg lige forklare lidt om vores vejning af vores fedtstof her.
Og det er den her formel, som vi har brugt, hvor vi dividerer 50 med vores forventede jodtal, som vi har slået op i en tabel for solsikkeolie, og vi har så valgt, at den skulle ligge på 122, jeg tror det var mellem 122 og 135. Og det vil sige, at det skulle cirka veje 0,410 gram. Vores vejning er blevet lidt højere, men ja, det blev så 0,450 gram, som vi har vejet af vores fedtstof, som er det her olie, vi har puttet ind. Ja, og i stedet for at sammenligne jodtal, som vi af gode grunde ikke kan, så har vi valgt at sammenligne noget forsætningstal mellem chips, og altså vores ekstraherede olie fra chipsene, og vores rene solsikkeolie, som vi har lavet herovre. Ja, og vores forsætningstal for vores olie ekstraheret fra chips, det er 2,4%, og forskellen mellem den og vores rene solsikkeolie, den er på 1,1%, og det er jo meget lavt tal, hvilket også bekræfter vores hypotese i, at der er dannet transsyre under frityrestegningen af de her chips. Ja, så det vil sige, at det har ikke været ren olivenolie, som de har sagt, at de har frityrestegt i, at der har været noget andet også, som så har været solsikkeolie, fordi at der er meget tæt her på, eller forskellen er kun 1,1. Og nu vil jeg forklare lidt om kemien bag vores forsøg, og om fedt og olie, og hvad det virkelig består af. Og fedt og olie består af triglycerider, som man kan se et eksempel på hernede, hvor at man kan se, at den her indrammede del, det er en fast del, og det er glycerol-skelettet. Og de her arme, eller hvad kan man kalde det, det er fedtstofferne, eller fedtsyrene, som sidder på, og de kan være forskellige og varierende. Ja. Og den er varierende karbonhydridkæder, og her så kan vi så se, når det bliver når der sker en hydrolyse, så bliver det tilføjet vand, og så sker der det, at glyceroldelen her, den kommer til at reagere med vand, og de bliver så splittet, ligesom at, altså fordi der sker en hydrolyse, der er vand involveret, og lyse, det betyder spaltning, som gør, at den ligesom bliver spaltet her, og derfor kommer der et plus. Og herover så har vi så de 3 fedtsyrer, som vores triglycerid bestod af. Og de er igen varierende, og de ligner sig selv herover fra. Ja, og så vil jeg fortælle lidt om smelte- og kogepunkter og intermolekylære kræfter inden for en triglycerid. Og herover har vi et eksempel på mættet, monomættet og flerumættet, som også hedder polyumættet fedtsyre. Og en mættet fedtsyre, den består af en lang, eller en karbonhydridkæde uden dobbeltbindinger. Altså den kører bare derudad med enkeltbindinger. Hvor at nummer 2 her, den har en enkelt binding. Eller en enkelt dobbeltbinding hedder det. Og de sidder altid på nummer 3, 6, 9, ja, og så videre, altså som man også kan se hernede. Og når der er en dobbeltbinding, så er den monomættet, og det gør, at den har en mindre kontaktflade, som gør, at den er mindre, altså der er mindre intermolekylære kræfter her, end der er heroppe. Her er den stærkt bundet sammen, fordi at den har en større kontaktoverflade, altså den er lige, og der er ikke noget, der ligesom bryder den her lige kæde, og derfor har den en stor kontaktflade, som er skrevet hernede, og det betyder, at den har stærke intermolekylære kræfter, som også hænger sammen med smelte- og kogepunkt, som jeg lige fortæller om lidt. Men den nederste her, det er så en polyumættet fedtsyre, eller en flerumættet fedtsyre. Og det betyder, at der er flere dobbeltbindinger, som man også kan se her på 9, 12 og 15 osv. Og det gør, at den har, altså den her kontaktflade er mindre end den her, fordi at den er brudt, eller hvad kan man sige, af dobbeltbindingerne.
Og det hænger sammen med smeltepunktet ved, at jo flere dobbeltbindinger, plus jo kortere carbonkæden er, det giver et lavt smeltepunkt. Så det vil sige, at en olie, det kunne være den her ned, den har mange eller flere dobbeltbindinger i hvert fald, og den har et lavere smeltepunkt end den her mættede fedtsyre. Den vil er hvad vi kalder for fedt, altså for eksempel margarine eller smør, altså den er fast ved stuetemperatur. Og den her nede, den er flydende ved stuetemperatur. Ja. Og det vil sige, at større kontaktoverflade lige med stærkere bundet sammen. Og det hænger jo sammen på den måde, at dem hernede, de er ligesom, de smelter ved lavere temperaturer, fordi at den ikke er så stærkt bundet sammen, og derfor kan molekylerne ligesom komme fra hinanden, eller hvad kan man sige, ja. Her til sidst, der vil jeg fortælle lidt om den sidste figur, jeg har med, og den er om hærdning, som jeg har skrevet. Og den her figur, den starter her ved den her umættede cis-form. Og det her hærdning, det betyder jo, at man går fra en umættet til en mættet, eller en umættet og umættet, men det forklarer jeg hen ad vejen. Og det der sker, det er, at der bliver tilført en katalysator og en høj temperatur, som man kan se her. Så sker der det, at vores dobbeltbinding herover den bliver brudt, så der kommer 2 frie radikaler på hver sin side, og så en enkelt binding mellem carbonatomerne. Ja, som der også står, den kovalente binding bliver brudt, så der kommer de her 2 frie radikaler. Og det vil altså sige, at imellem, at ved enkelt bindinger, der har den fri bevægelighed, som bliver vist med den her pil, som betyder, at nu kan den her faktisk dreje sig. Så den her, den kunne faktisk vende sig heroppe af, så den stod sådan, som en lang række her, som er vist hernede. Ja, men det er sådan et stadie, som vi går videre fra. Og så kan der ske 1, 2, 3 følgende muligheder. Og den første, det er heroppe, hvor at, den simpelthen gendanner sin dobbeltbinding, hvor den så bare går tilbage til den startsposition, som er en umættet cis-form. Ja, og det er ikke så godt, eller det er i hvert fald ikke det, man ønsker skal ske, fordi så kommer den bare igennem møllen igen, eller hvad kan man sige, ikke? Og her, der sker der en addition af dihydrogen. Så det vil altså sige, at der er stadigvæk den her enkeltbinding mellem carbonatomerne, som vi ser herovre. Det er bare med en streg nu, og så de 2 frie radikaler har fået hver sit H-atom bundet til sig. Eller 2 H-atomer. Eller nej. Den har et H-atom, og den får tilføjet et mere. Og den bliver så til den her mættede form, fordi at der ikke længere er frie radikaler, som kan binde sig til noget. Så det vil sige, at nu er den mættet. Og det er jo faktisk det, man godt vil opnå med hærdning, i hvert fald inden for fødevarer, fordi at det er den bedste form. For egentlig så kan der også ske den tredje mulighed her, som er en umættet transform. Og man kan i starten kunne man ikke helt se forskel på de her 2, fordi at det blev stadigvæk til et fast stof. Eller et fast stof. Og men den her nede, der sker der en omlejning mellem de 2 C-atomer, altså enkeltbindingen her, og der sker en gendannelse af dobbeltbindingen. Men det er ikke på samme måde som heroppe, fordi at den her, den er på en transform, hvor at den er på en cis-form, og transformen, den er faktisk kræftfremkaldende inden for fødevarer, og derfor skal man jo helst ikke have den i fødevarer. Så den kan vi heller ikke så godt bruge. Det er den her, de vil frem til ved hærdning, som er en mættet fedtsyre. Ja.